Her er en optagelse af første opgave. Som vi kan se her i atomkernen, er der de to slags elementarpartikler, protoner og neutroner. Der er 6 protoner og 6 neutroner i atomkernen. Protonerne er positivt ladet, og neutronerne er neutralt ladet. Carbon har typisk 6 neutroner. I elektronskyen ud over atomkernen ses vores elektroner. Vi kan se, at der er 2 skaller, elektronskaller i carbonatomet, som i den inderste skal har 2 elektroner, og i den yderste skal har 4 elektroner. De er negativt ladet. Ladningen for carbon er 6 protoner, som ses her i atomkernen, og 6 elektroner, 2 i den inderste og 4 i den yderste. Det vil så sige, at carbonatomen er derfor udlignet ved, at de begge to har 6 elektroner og 6 protoner.